Den dynamiske kyst Ølsemagle Revle er guldgruppen. Hvorfor og hvordan er kysten dynamisk? Målinger af NaCl, NO-3 og pH. NaCl viser, at der er 0% i alle jordprøverne. Det vil sige på strand, forklit, hvidklit, gråklit og klithed. NO-3 viser, at indholdet af nitrat er meget ens, men også ret forskelligt, fordi der er 17 i hvidklit og kun 8 i klithed, gråklit og stranden. pH-værdien er også ret ens, fordi den er mest på 7, men der ligger dog enkelt en op på 8 og en lidt nede under 7, eller på 6 hedder den. Så har vi måling af PO4+, og det viser, at der er fosfat i vores prøver, og der kan man se, at i forklit der er 25 mg per liter, og der er 0 i gråklit og klithed. Så der er stor forskel. Det her, det er vores profil af de målinger, vi tog ude i havet. Der kan man se, at der er en strandrevle herude. Så har vi en tro, så har vi en havterrasse, som ligger lige her over vandfladen. Og så har vi en opskyldsryg, og så har vi vores klit heroppe. Vi kan se, at det er en sommerprofil, fordi at der ikke er så mange revler på, som der vil være på et vinterprofil. Hvis det var en vinterprofil, så vil der være flere revler på, og flere tro. Som i vores er der kun én på. Vi har de forskellige plantebælter, som er strand, forklit, hvidklit og gråklit og klithed. Og på alle dem, der er forskellige planter. På stranden, der har vi en sodavert, eller en sodaurt, som nogen siger. Det er den plante, som I kan se på billedet. En sodavert, den vokser på forstranden. Plantens dækningsgrad fylder 1%, lige der hvor vi var. Den får den mængde vand, den har brug for, når den bliver skyllet op på stranden. Når vandet skyller op på stranden. Så har vi en smalbladet høgeurt. Det er første billede, og det er på forklitten. Og det er, at høgeurten den vokser på forklitten, og dens plantegrad fylder 5%. Så har vi strandhjelmen. Det er billede nummer 2 på øverste række. Den vokser også på klitten, sjovt nok, men den dækker så 60%. Så har vi en marehalm. Den vokser på forklitten, ligesom de andre, sjovt nok. Og den har cirka en dækningsgrad på 10-15%. Halmen den er stiv, og det vil sige, at de står fast, selvom der kommer en kraftig vind, så bliver de stående. Strandarven, den er også på forklitten, og den plantedækning fylder 14%. Den får den mængde vand, den skal bruge, når vandet skyller op. Så har vi en lugteløs kamille. Den har en dækningsgrad på cirka 5%. Og gråbynke, plantens dækningsgrad fylder cirka 5%, og det er en grå plante med røde-hvide blomster. Og det er den sidste. Så har vi hvidklitten, og der har vi hyben. Den har nogle små røde bær på, som man kan spise, men man må ikke spise kernerne, fordi så er det giftigt. Den fylder cirka 95% der hvor vi var. Hybens store blade kan gemme på vandet for at holde den ved med at vokse, selvom den ikke får vand hele tiden. Disse planter vil man helst ikke have i naturen, så derfor sender man får ud på klitten, så de kan spise planten. Så har vi rottehalen, og den skal jeg lige finde, så kan vi snakke lidt om den. Hvorfor kan jeg ikke? Der, rottehalen, den er også på klitten. Planten, den fylder cirka 40%. Den sidder, eller siden de vokser på hvidklitten, behøver de ikke lange rødder, så de kan holde sig fast. Og nu regner det, og rottehalen har jeg snakket noget om, den er også på gråklitten, og det samme er rottehalen. Og muskvitten, Mosevikken, den fylder 30%.
Så har vi vores konklusion. Kysten er dynamisk, fordi der altid er forandring og ændring i den. Via hver sommer kommer der nyt sand, som planterne kan gribe fat i og vokse videre. Plus hver vinter skubber sandet ud igen, hvis planterne ikke har fået vokset det ud. Så hvis planterne ikke sidder fast, så ryger sandet væk. Hej hej!